Når du er jobsøgende, befinder du dig i en ny og måske helt anderledes situation, end du er vant til. Det kan være udfordrende, men det åbner også for nye muligheder. Tankerne om fremtiden kører måske i cirkler. Hvor skal jeg hen? Hvad er mine udviklingsmuligheder? Hvor finder jeg de jobs, der passer til mig? Det kan være en stor hjælp at få inspiration tidligt i forløbet. Min A-kasse har nogle tips og tricks til, hvordan du kan hjælpe dig selv videre i jagten mod dit næste job. Få sparring omkring jobmarkedet med det samme, og bliv klogere på, hvad din kommende arbejdsgiver kigger efter. Min A-kasse har jobkonsulenter, der står til rådighed for dig. Vi er vant til at rådgive og vejlede vores medlemmer hver eneste dag, og vi har samlet en masse erfaring og viden om CV, ansøgning, netværk og jobsamtalen. Vi afholder jobcaféer hver måned, hvor fokus er på, hvordan du bliver set på udefra. Det er dit CV, din ansøgning, din jobstrategi, dit netværk og din måde at gå til jobsamtale på. Brug jobportalerne. Der er en række jobportaler, der kan arbejde for dig, mens du har snøren ude alle mulige andre steder i dit netværk. Opret dit CV og lad dem holde øje med jobmulighederne for dig. Vi ved også af erfaring, at rigtig mange virksomheder bruger netværk som rekrutteringskanal. Har du styr på dit,